billedkunstneren Anne Vilsbøl, som er meget oppe i tiden, hun er egentlig oprindelig papirmaler. Og det er jo en utrolig vigtig del i hele hendes kunstudfoldelse, det er, at hun er en papirpige. Man kan se på mange af hendes ting, at de formater, hun har i sin papirfabrikation, de går igen i hendes billeder. Eksempelvis på billedet her, der kan man se, at Anne hun har sat billedet sammen af to store stykker håndlavet papir. Når Anne er færdig med at lave papir og klistre sammen og klippe lidt og rive lidt og male en hel masse, så kommer hun og smider et stort stykke meget, meget kraftigt papir eller lidt tyndt karton på gulvet, og så siger hun, så er jeg færdig. Og det ser ikke ud af særlig meget, ved jeg af erfaring. Det kommer så hen til en rammemager og klarmester, og der bliver smurt lim på bagsiden af kunstværket. Det bliver lagt ovenpå noget lærred, og bliver suget fast ned på lærredet ved hjælp af nogle store dertil indrettede maskiner. Så bliver lærredet sat på blændramme, fuldstændig som et almindeligt oliebillede, og vupti, så fremtræder Anne Vilsbøls billeder pludselig som de flotteste olie- og akrylbilleder, man kan forestille sig. Men det er ligesom, man skal gøre sig klart, at meget af strukturen i billederne kommer fra det håndlavede papir, ellers har man svært ved egentlig at forstå, hvad det egentlig er processen i det. Lige præcis det billede, vi kigger på her, som vi kan se tydeligt, altså sammen med de to stykker håndlavet papir, forestiller faktisk en person, som ligger ned på en mærkelig måde på armene og kigger skævt ned i vandet ved sit hoved. Og spejlbilledet, som bliver gengivet på den nederste del af papiret, er jo en meget stilistisk udgave af det spejlbillede, men hvis man ved det, så kan man se det. De andre billeder af Anne Vilsbøl, som hænger her i receptionen, de er nogle af de meget få ting, som er lavet specielt her til stedet. Anne fik opgaven. Hun tog udgangspunkt i en meget kendt skulptur i Rom. Bag skulpturen er der en meget lært og klog mand. Og bag den meget lært og klog mand, der er sådan en væg. I kender den der. De er ikke lyserøde, de er ikke lysegule, de er heller ikke over i det orange. De er sådan lige midt imellem det hele. Og det er en fantastisk udefinerlig farve. Og den har hun ligesom taget udgangspunkt i, og så fabuleret lidt over. Da Anne kom og afleverede de her billeder, der, eller smed dem på gulvet, som hun jo har for vane, der havde hun fundet et Piet Hein-digt om en meget klog mands ord om det at blive klogere, og det som skabt til stedet. Så hun hænger her mange steder, men de ting her, det er de mest markante.